Moin, Kasper fra Smith Manøvre. Vi har i dag en E63 M6 inde med S85 V10'eren. Bilen er inde for at få skiftet plejelejer. Det er et kendt problem på de biler her. Det gør sig gældende for både M6'eren her og M5'erne med S85 V10'eren i. Vi monterer ACL plejelejer. Det er en opgradering, og så original bolt. Så den er inde for at få den helt store tur i dag. Så har vi bundkar af og noget ind til plejelejerne. For at komme til herop, så skal forbroen ned sammen med tandstang og det hele. Og så kan vi se plejestængerne sidde heroppe under. Nu har vi lige den ene af herovre, og det er for lige at have mulighed for at vise jer lejerne her om et øjeblik. Her har vi alle plejelejerne afmonteret, de gamle her. De er markeret med top og bund. Og som man kan forvente, så vil der være mere slid på de øverste. Vi kan begynde at se en lille smule kobber her på nogle af dem. Det er ikke der, hvor vi begynder at være nervøs for noget skade på krumtap. Så det er et rigtig fint tidspunkt, der det er blevet klaret på. Lader man det her stå på, så ender vi med at slide hele den sølvfarvede overflade her af og begynder at komme ned i kobberen. Når vi har kørt der længe nok, så kommer vi ud i en situation, hvor vi både begynder at ridse på krumtap, og vi kan også opleve, at lejerne simpelthen tager fat i krumtappen. Det resulterer i motorhaveri. Altså at man enten i den heldige ende skal man ud og have en ny krumtap. Hvis man er mere uheldig, så er det altså en helt ny motor. Det siger sig selv, at det ikke er nogen billig reparation på sådan en V10'er her. Så vi forhåbentlig kan høre, så er M6'eren i topform igen og klar til at gå sommeren i møde. Det er jo plejelejerne, vi har været efter nu her, som er et problem, der gør sig gældende for de her S85'ere, der ligger i M6'erne og M5'erne af de årgange her. Derudover så er det også et problem på S65'ere i M3'erne, også af de samme årgange. Der er nogle andre M-motorer, der også døjer med det, så hvis du er i tvivl, så kan du jo ringe herned og få et tilbud på at få det skiftet i din egen.